vi fandt det meget inspirerende. Vi blev så inviteret igen nu her, efter at have arbejdet med Trios i 5-6 år. Når man lærer den at kende, så sidder du og får nogle vaner, og du arbejder med den, men du kan altid lære noget mere. Og Dental Desktop Version er en opgradering fra Classic, og den har jeg så haft fået kursus i dag, og har givet mig rigtig meget, og har added til motivation. Den skal jeg hjem og arbejde med, det er der ingen tvivl om. Vi sidder jo hele tiden og har ønsker derude på klinikken. Det her system, så er det lidt op, at det bliver lyttet til vores ønsker, og der bliver eksekveret meget hurtigt på de ønsker, vi har. Man kan godt se, at det bliver meget lettere, når det hele det bare har flow, og det er bare next hele vejen. Det synes jeg har været rigtig fedt. Dagen i dag, den har virkelig budt på rigtig gode input. Også fordi, at 3Shape udvikler hele tiden. Nogle af de nye ting, patient-specific motion og AI, det glæder vi os rigtig til at se i hverdagen.